JLG EC520. 100% elektrisk bumlift, og du tænker straks, kan man det? Kan man få en bumlift i 18 meters arbejdshøjde, der er 100% på el? Ja, det kan man, og det har vi her i JLG. Tohjulstrukken, men lige så stærk som en almindelig firehjulstrukken dieselmaskine. Arbejdshøjde på 18 meter, knækarmslift, afsmitningsfri hjul, så vi kan bruge den både uden og indendørs. Det gør, at du som kunde ikke behøves at leje to lifte til dit projekt, men du kan anvende den samme lift, både når du opererer udendørs og indendørs. Og ingen dieselmotor, for vi har batterierne liggende nede i undervognen. Der er mere end rigelig strøm til en hel arbejdsdag, hvis du anvender den på normal vis. Sæt den til landing, når du går hjem til fyraften, og du er klar til en ny arbejdsdag dagen efter. 70 10 00 97. Det var Rival Danmark AS.